Det søvnige tog. Velkommen til denne dybro godnatmeditation, hvor jeg vil guide dig ind i en afslappende søvn. Ved at tage dig med på en rolig togtur gennem et smukt landskab. Så læg dig godt til rette og sørg for, at du ikke bliver forstyrret, så du får en afslappet søvn. Jeg går ud fra, at du ligger godt. Og når som helst undervejs, hvor du har lyst til at rykke dig rundt, for at få en endnu mere behagelig søvn, så gør du blot det, lige hvad du har brug for. Det her er din nattesøvn. Så begynd med at slippe al eventuel spænding, der muligvis har opbygget sig igennem din dag. Tag en dyb vejrtrækning ind. Hold vejret på toppen. Og pust ud og forestil dig, at du slipper og slapper af. Endnu en dyb vejrtrækning ind. Og hold vejret. Og slip vejret og slap endnu mere af. Og en sidste gang. En dyb vejrtrækning ind. Hold vejret. Og når du puster langsomt ud nu, kan du forestille dig, at alle spændinger, du måtte have, forlader din krop og forsvinder. Du kan også samtidig få den idé, at eventuelle bekymringer, du måske har samlet i løbet af dagen, ser ud til at miste deres kraft og intensitet, da du gjorde dig klar til denne nat. Mærk, at du er meget mere afslappet nu. Og lad dit åndedræt begynde at bremse ned. Med hver indånding og hver udånding, du tager. Lidt dybere og lidt længere. Og lad bare dit åndedræt vende tilbage til sin egen naturlighed. Prøv at observere dit sind, og hvordan at dit sind tænker på forskellige ting. Om dit liv og din dag. Øjeblikke kan blive helt visuelle i dit sind. Billeder kommer frem. Måske bringer disse billeder også følelser med. Og muligvis kan du også høre lyde sammen med dine tanker og følelser, når de præsenterer sig selv. Prøv at have den indstilling, at både de tanker og de følelser, der er i dig nu, at de er okay. Det er okay. Måske sig til dig selv, at jeg slipper mine tanker, og jeg er okay med mine følelser. Lad nu øjeblikke og tanker falde i baggrunden. Og forestil dig med din fantasi, at du går hen imod et langt tog, der står stille langs en gammel jernbane. Toget har et gammelt lokomotiv forrest. Og du kan se dampen stille og roligt sive op fra lokomotivets skorsten. Og ned langs med toget kan du se en lang række passagervogne. Og helt nede for enden en række godsvogne. Toget er stoppet ved en gammel station,
langt ude på landet. Og du bemærker, at toget må være meget gammelt. Selvom det faktisk ser helt nyt ud. Du begynder at gå ned langs med vognrækken. Og du bemærker, at en af dørene er åben. Du ser dig omkring og ser, at togarbejderne er ved at gøre sig klar til at rejse. Dampen blæser ud af lokomotivet med en velkendt lyd. Og du bestemmer dig for at hoppe ombord på toget. Du går indenfor, ned langs med gangen, og finder en ledig kupé, hvor du går ind og finder dig en plads, en vinduesplads, hvor du sætter dig og straks mærker, at sædet er blødt, og det støtter dig alle de rigtige steder. Imens du sidder behageligt, kan du i det fjerne høre, at der fløjtes klar til afgang. Du sidder godt, og det er fuldstændig behageligt. Og ud af vinduet kan du nu se det smukke landskab. Samtidig med, at du ser dig rundt i kupéen og bemærker alle detaljerne. De andre sæder. Hylderne til bagagen. Døren ud til gangen. Ud af vinduet kan du se, at vejret er mildt og beroligende. Og i det fjerne kan du høre, at lokomotivet begynder at rumle. Det bygger sin kraft op til at trække den enorme vægt. Beroligende stationsklokker begynder at ringe og fortæller dig, at toget snart forlader stationen. Langsomt begynder vognen at rulle, meget langsomt. Og du tager en dyb vejrtrækning ind. Fuld af lettelse. Fordi du ved, at du nu er på vej på en lang, afslappende tur ned i søvn. Du åbner vinduet lige så meget, at du kan læne dig ud. Og straks mærker du den milde vind mod dit ansigt. Måske du også kan dufte landskabet. Og den landlige lugt, der er her. Læg mærke til alt på denne tur, så levende som du kan. Nu begynder du at mærke små vibrationer, når toget ruller afsted. Og vibrationerne under dig bliver stærkere og stærkere, fordi toget øger sin hastighed. Og du kan høre de afslappende lyde fra hjulene, der ruller langs sporene. Stationens klokker bliver højere, da din vogn passerer forbi den lille station. Og nu bliver klokkerne svagere i det fjerne, da
du ruller væk fra stationen. Sværere og sværere, indtil du ikke kan høre dem længere. Men vibrationerne under dig er stærke, men alligevel beroligende. Togets rytme bliver til en afslappende brumme. Og nu har vi nået en jævn hastighed, der sikrer en lang og rolig rejse. Når du kigger ud af vinduet, er der stadig lys på himlen, men det vil snart være solnedgang. Og dette er måske den smukkeste udsigt, du nogensinde har set. Landskabet lige udenfor passerer meget hurtigt forbi. Træerne lidt væk passerer lidt langsommere forbi. Og i det fjerne bevæger nogle rullende bjerge og bakker sig endnu langsommere forbi, mens du kører. Se ud i denne natur og nyd skønheden af dette billede, mens du kører forbi. Du kører forbi enge med varme gyldne farver. Og indimellem passerer toget et gammelt egetræ, der står majestætisk ude på markerne. Stolt og sprudlende i markerne af guld. Dette syn er fascinerende. Og du tænker ikke på andet end den skønhed, som du lige nu er vidne til. Et smukt landskab ruller forbi uden for dit vindue. Imens du bare bliver mere og mere afslappet og mere træt. Og føler dig taknemmelig for disse smukke øjeblikke i tusmørket på dette søvnige tog. Solen begynder at møde horisonten og begynder at gå ned bag nogle bløde, rullende bakker i det fjerne. Farverne, som denne solnedgang begynder at skabe for dig, er betagende. Himlens lyserøde og gule farver bliver mørkere. Røde og orange farver overalt bliver dyb lilla og over i mørkeblå. Solnedgangen er en blanding af smukke farver, og nu går solen helt væk bag bakkerne i det fjerne. Du har det meget behageligt og er klar til en afslappende natsøvn. Solen stråler og forsvinder langsomt, og natten trækker sit stjernetæppe hen over himlen. Dine øjne bliver tunge af træthed, mens du ser på, at dagen nu er forbi. Nu hvor toget kører ind i en skov. Og vejret bliver lidt køligere nu. Og du kan lugte træerne, nu hvor skoven er på begge sider af toget. Mørket har slået sig ned nu, men månen er fremme.
og der er et skarpt måneskin, der kigger gennem træerne, når du passerer forbi dem. Lyden og resonansen fra toget er meget mere beroligende nu, hvilket bare gør dig endnu mere søvnig. Dybt afslappet. Selvom dine øjne er lukkede, forsøger du lejlighedsvis at åbne dem et øjeblik for at se dig omkring i vognen. Og se på udsigten ud af vinduet. Men dine øjenlåg er tunge, og mens du bare driver og flyder og daser på denne drømmende togtur, kan du nu høre dig selv sige, søvnen kommer, og den genopretter hver en celle i min krop og helbreder mig. Natten er min tid til at hvile fuldstændigt og forynge hele min krop. En afslappende nats søvn nærmer sig, og jeg er bare med på turen. Jeg har gjort alt, hvad jeg har brug for i dag. Lige nu behøver jeg ikke andet end at sove. Jeg trækker vejret stille og roligt og let og slapper af i sindet og i hele kroppen. Søvnen kommer naturligt og nemt til mig. Og når jeg bliver mere afslappet og søvnig, giver dette min krop tid til at hele sig selv. Jeg ved, hvor godt det er for mig lige nu. Dyb, afslappet søvn er mulig hver nat. Når jeg giver slip på bekymringer og stress, så let som ingenting. Mit åndedræt er stabilt og langsomt og fører mig ind i en lang nats søvn. Når jeg bliver søvnigere og søvnigere, bliver hjernen langsommere og langsommere. Men alligevel så øges min kreativitet. Og frygt og bekymringer, som måske har været hos mig, forsvinder helt af sig selv. Min kreativitet viser mig, hvordan jeg kan nå mine mål og nå mine ønsker. Jeg er taknemmelig for min dag, som blev levet godt. Og nu er det blevet nat. Gennem min søvn og mine drømme opnår jeg store fremskridt i mit indre. Og det strækker sig langt ind i mit vågne liv. Nu er det tid til mine drømme. Jeg omfavner hvile som et af naturens naturlige helbredende lægemidler. Min krop føles meget tung og rolig. Mine muskler er helt afslappet, og enhver resterende spænding forsvinder helt. Mit sind er stille og klart. Jeg nyder at vågne, forfrisket og forynget, efter en fantastisk søvn. Jeg sover godt hver nat.
intet forstyrre mig, når jeg sover. Jo mere hvile jeg får, jo mere fremragende bliver i morgen. Jeg takker min krop for at have tilladt denne hvile og afslapning. Jeg takker mit sind for at give slip på bekymringer og åbne for opfindsomhed gennem drømme. Uanset hvor meget af mine drømme jeg husker, ved jeg, at de er konstruktive og tilbyder et rum, hvor min fantasi kan blomstre. Drømme og søvn giver mulighed for stor vision og opfindsomhed. Der finder sted i mit sind. Jeg frigiver alle mine tanker fra dagen. Jeg frigiver enhver spænding opstået i løbet af dagen. Jeg vågner udhvilet og glad, når jeg har fået den perfekte mængde søvn, som jeg har brug for. Jeg er taknemmelig for min dejlige seng og pude, der støtter mig. Jeg er rolig og fuld af fred. At falde i søvn er ubesværet for mig. Jeg ved, at de ord, jeg siger, og de ting, jeg tænker, bliver til virkelighed. Jeg siger med tillid hver dag, at jeg sover let og afslappet. Hver aften, når jeg lægger mig på min bløde pude, bliver jeg mødt af søvnen, og jeg glæder mig over denne fornemmelse. Jeg sover så godt, at min krop og sind er helt forfriskede og klar til at udrette hvad som helst. Jeg ser frem til at gå i seng, i det jeg ved, at det bliver roligt og afslappende. Jeg ser frem til at gøre alle de små ting, der forbereder mig til min søvn. Jeg slukker for alle lys, inden jeg går i seng, fordi mørket frigiver melatonin i min krop, hvilket giver perfekt foryngelse. At falde i søvn sker uden nogen stor anstrengelse. Okay, nu kan du bare glide, dase, drive og ikke tænke på noget særligt. Bare lad ting komme og gå, som ting altid gør. Søvnen omslutter dig nu. Og i morgen, når du ankommer til din destination, vil den være et fantastisk sted, præcis som du har lyst til. Så nyd denne tid, og lad min stemme forsvinde helt. Ligesom dette søvnige tog ruller afsted i natten. Tak, fordi du lytter med. Sov rigtig godt.